Ja, tak, Jacob. Nu skal vi høre lidt mere om middelalderen. Altså, næsten alle i Danmark var bønder. De rige bønder havde selv deres egne gårde, og de andre arbejdede for stormændene. Nu har vi også nogle flere. Vi har fundet nogle flere, som der også gerne vil sige noget. Og de står lige herude i skoleporten, så lad os gå over til dem. To, der gerne vil sige noget. Så I starter bare den første. Ja, i en familie er det vigtigt at holde sammen, fordi man kan ikke sige det til politiet, eller til en kommune, eller kun til sit familie. Så dengang, der kunne man altså, der var der ikke noget politi eller nogen kommune? Nej, så man kunne ikke få hjælp fra dem, kun til familie. Tak, Oliver. Så går vi videre til Villas. Kongeslægten og 100 andre familier kalder man for storslægter.